Mit navn er Morten Østergaard, partileder for Radikale Venstre. Vi mener, at indkomstskatten er alt for høj i Danmark, og derved skal den sænkes, så forbrugerne får flere penge mellem hænderne, forbruget øges, skaber mere vækst og derved flere arbejdspladser i Danmark. Vi vil skabe et Danmark, der tager ansvar. Et Danmark, der tager afstand fra forurening og global opvarmning. Vi vil investere i vedvarende og bæredygtig energi. På den måde tager vi ansvar og sikrer, at vi giver problemerne videre til de næste generationer. Derfor mener vi, at skatten på forurening skal op. Indvandring er en berigelse for samfundet. Det skaber et multikulturelt samfund, der er til gavn for alle. Derfor mener vi, at vi skal åbne vores arme for indvandrere og sørge for, at de ikke sidder i asylcenter. De skal have mulighed for arbejde og uddannelse. Danmarks vigtigste handelspartnere er alle repræsenteret i EU. Handelen mellem lande i EU stiger mere og mere og er med til at gavne økonomien for alle lande. Det vil vi i Radikale Venstre gerne give Danmark mulighed for at få en større del af. Derfor vil vi fjerne de 4 forbehold, som lige nu sætter stopper for Danmarks fulde deltagelse og indflydelse. Det vil være med til at fremme Danmarks handel med omverdenen og skabe flere arbejdspladser på tværs af landegrænser.